alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video på O-Club-kanalen. I den her video, så skal vi svare på nogle spørgsmål fra jer derude. Men jeg har fået 5 spørgsmål, så jeg tænker, vi starter med det første. Fra den kolde wrestler, der skriver, kan man få meget aura af at købe jeres tøj? Det ved jeg ikke. Det er så stilet, at de brænder. I er så for varme i de sygeste wrestler. Det er I kan blive koldere end ham her wrestleren. I kan Phantom Text den kolde side af... Carlo, har du meget aura? Bare sig ja eller nej. Hvad betyder det? Det betyder ikke noget. Bare sig ja eller nej. Nå, men det næste spørgsmål, hvad er det? Kommer der collab med Silkeborg? Vi har fået en besked fra Silkeborg. Er gode 12, der skriver, kommer der collab med Silkeborg? Jeg tænker, vi måske... Nu sidder jeg jo her og er AGF-fan, og Hjalte, hvad er du egentlig fan af, hvis jeg må spørge dig? I Danmark? Nej, sådan en Superliga. Jeg har ingen idé. Jeg har kun et hold, jeg er fan af. Nej, 2. Danmark og United. Jeg ved ikke, du er City-fan. Jeg ved ikke. Hallo, jeg har en City-trøje. Ja. Du har sgu også en United-trøje. Ja, bro, jeg går ikke med den. Nå, hvad jo, du gør det. De klinger, bro. Hinanden, der var vi kollabet. Carlo. Carlo, han er... Det der mener 100 plus aura, altså bare at kigge på ham. Man bliver sådan helt... Aura. Sådan, altså... Du må se, altså. Det er thumbnail. Ja, thumbnail. Næste spørgsmål. Det er Oliver Hygge fanpage. Oliver Hygge fanpage. Hvad siger han? Hvordan startede I? Bro, vi sad! Den er svær. Men der er både mig, der skal content, og vores tøj, vi har nu. Jeg tænker, det er det tøj, vi har nu. Det har virkelig været en god omgang. Carlo, kan du sige WO Club? Ja! Han sagde det mere rigtigt end Stefan. Det var alt for den her video. Tusind tak for at se i næste video.